Hej Freddy, det er Robert. Den er helt galt nede i center. Brandtilsynet er kommet på uanmeldt besøg. De står hernede og truer med at lukke hele lortet. Jamen, jeg er på vej. Det er godt. Vi ses. Hej Freddy. De er rimelig sure. De kom på uanmeldt besøg. Der er en masse ting i en bikesal og multisal og ting, og så er vi lige skal ind og kigge på. Så vi ikke må træne. Ja, de vidste, at der er noget med cyklerne, og der er noget med bikesalen herinde og det hele. Hvad så, Freddy? Er du klar? Den er til dig! Du er verdens bedste chef. Tak. Så det er til dig. Skal din chef også have et skud rock? Så tilmeld dig på radioplay.dk/myrock.